Går du også og drømmer om at komme i gang med at bruge din akvarelmaling på papir, eller at lære at male malerier med mange forskellige teknikker? På kunstskolen Art Club Nordic kan du lære at male dit første akvarelmaleri eller lære at male maleri på lærred. Jeg hedder Mette Hansgaard og er billedkunstner og underviser. På mine kurser bliver du hjulpet godt i gang i konkrete øvelser trin for trin. I takt med din udvikling hjælper jeg dig videre i mange forskellige billeder og motiver, hvor du bliver guidet. Ved at kombinere billeder og fantasi bliver du hjulpet godt videre i din kreativitet. Som medlem får du adgang til mit fulde bibliotek af videoer i mine programmer. Du får e-bøger og instruktion trin for trin ind over hver eneste video. Art Club Nordic kan du få sparring i en lukket gruppe 2 gange om måneden ved at uploade dine resultater. Du får adgang til et stort videobibliotek med videoer med instruktioner trin for trin, både i akvarel og i maleri. Der er online-kurser og kan tages både i Danmark og Grønland og i andre nordiske lande. Jeg hedder Mette Hansgaard og er din underviser i Art Club Nordic. Tilmeld dig i dag og gør plads til din kreative fordybelse. Så kom med i Art Club Nordic og følg kunst og kurser.